Godt så. Nå, vi lovede jo en lille tur til Portugal, og nu skal vi afsted. Ja, og det er jo rent faktisk sådan, at mange af de der Grand Prix-klubber, den danske afholder også træf en gang imellem, men de byder op til dans, om man så må sige, og i Portugal i starten af september var der rigtig mange af årets internationale Grand Prix-deltagere, som tog turen dertil, for ligesom at hilse på hinanden igen, og nu skal vi se en lille film, et lille indslag fra den tur, for ligesom at få et indtryk af, hvad er der blevet af deltagerne efter Baku. Thanks to the Eurovision, I have had some chances to travel abroad as well and give some concerts abroad. For example, I went to perform. I went to Sweden to perform. I've been to Russia, to Finland. Now I'm here in Portugal. She's like the weather. En udendørskoncert i september, det er jo næsten kun sådan nogle steder som Portugal. Det skal være i Portugal, og det lykkes også uden regn, som vi kunne se. Ja, det så da hyggeligt ud. Tak til vores udsendte reportere, Frank og Lisa, som jo hjælper os en gang imellem. Det så hyggeligt ud. Og også fint lige at få en lille eftersnak med deltagerne her, hvordan det er gået. Især vores estiske deltagere, har du haft travlt, så det ud som om.
Ja, han har fået noget ud af det, ikke? Altså, mm-hmm. Og han skal også en tur til Tyskland også her snart, også sammen med Friend in London faktisk, ja. Ned og kigge lidt dernede på, og lave lidt opmærksomhed på sig selv. Det blev godt nok ikke nævnt her i indslaget, men den græske sangerinde har jo også haft en efterfølgende single ude, og som hun siger, hun har ikke haft tid til at tænke. Hun har bare været på en ladevogn hele tiden indtil videre. Så ja. Det kører også for hende. Det er jo godt, og man kan nyde det, så længe det varer. Ikke? Altså til næste år, ikke, så kommer der jo en ny Grand Prix-deltager, og så er det jo det er virkelig er det svære. Ikke? Så er det nok forbi for de fleste. Nå, men sådan så den altså ud, turen til Portugal.